Det er nysgerrighed, og det er at se menneske bag mennesket. Når jeg sidder med mennesker og udvikler dem, så er det faktisk lige præcis det, jeg gør hele tiden. Jeg stiller spørgsmål. Og måden, jeg gør det på, det er, at jeg tager et udpluk af deres sætninger. Så hvis der er noget, hvor at der er vedkommende, der måske hele tiden siger, det er typisk mig at komme for sent, eller det kunne være sådan noget ganske enkelt, så stiller jeg spørgsmål i, så hvad betyder det for dig, når det er typisk dig at komme for sent? Hvorfor er det det? Og så kan de svare, og så kan jeg blive ved med at være nysgerrig. Det er jo at blive ved med at pille deres svar, eller det, der bliver sagt, hele tiden ned, men hvor man er omsorgsfuld nysgerrig. Så når jeg underviser i spørgeteknikker, så er jeg altid meget, meget passioneret omkring, at hvis du stiller et nysgerrigt spørgsmål til et andet menneske, så bliver du også nødt til at komme fra et omsorgsfuldt, medfølende, nysgerrigt sted. Så åbner de op. Hvis jeg bliver dømmende nysgerrig, så lukker de. Så jeg er nysgerrig på adfærden, eller nysgerrig på, når du siger det, er det så sandt? Hele tiden tager jeg fat. For hvis du begynder at lægge mærke til det, så har mennesker rigtig mange hæmmende overbevisninger om sig selv. Vi har mange tolkninger om andre, eller om deres adfærd. Og vi har også en tolkning af vores egen adfærd, og hvordan vi måske synes, vi skulle være bedre.